This video is freeware, so you can use it as you wish. Det er der sæler. De ligger deroppe og hygger sig. Ej. Ej, det er næsten ikke noget der. Ui, smart nok. Ej, der er sælerne. De ligger der. Den der boble derovre? Ja, det må være elefanterne. Tror du det? Ja, det er det. Jamen, har elefanterne ikke kørt? De går den anden vej. Ej, er det en lille saurus, det der derude? Okay, jeg har ikke set før, det der. Jamen, det var noget med, at der var kommet nye... Det er lige her, der kigger på. Ej, hvor er det sjovt. Ja, en gang se, hvor de fik mad. Kan den spytte? Måske. Hvad laver den, mand? Hvad laver du? Skal du træt af at holde kameraet? Nej, ikke så lidt. Du er ikke tunge, Clara. Nu er du gået med i lang tid. Du bliver træt af, at du ikke er tunge til det, vel? Det var bare for, at vi kan have noget med hjem. Ja. Den sprækker sig, hvis bare lidt. Okay, det gør den, ja. Det kan være, den har det eller andet. See perhaps also. UFO evidence, 24th April 2005. After the first and the second contact. See, if possible, these videos. Only 22 days passed. And then,